Det er juletid nu, og vi hygger derhjemme. Der er ingen problemer, der trykker. Vi er travlt, men vi ved, at vi ikke må glemme at bruge dem på noget, der rykker. Ah, juleaften. Det var en god idé, vi hoppede tilbage i sengen i morges. Åh, det havde jeg glemt. Hjelme. Parat. Lad os se at komme i gang. For eksempel. Tog her i sengen til den vildeste bobsled og mærke, hvordan vinden suser. Bygge den største og sejeste snemand og skylle en yeti med en bruser. Og lave slipperskamp med katapulter og den sejeste snehængte skud. Vi op fra julebokken, pakke en dæve ind og skovle, så man kan komme ud. Tja, det er jo ikke kun sjov. Så I kan se, er der meget at nå, for skolen starter i januar. Jeg er sikker på, at vi er så på, vi gør dig glad og juleklar. Vær sikker på, at Phineas og Ferb gør dig glad og juleklar. Mor! Phineas og Ferb laver et juleafsnit! Juleferien.